Prøv at se her, hvad der er sket. Seriøst, $482.118 på den første måned. Jeg er helt målløs. Min konto med mit navn har $622.001 på den. Ufatteligt, ikke? Jeg er stadigvæk i chok. Jeg ønsker, at du laver 100.000 vis af dollars de næste 30 dage. Jeg vil endda hjælpe dig med det. Jeg tager dig i hånden og guider dig 100.000 vis inden for den næste måned. Og hvis det ikke lykkedes, betaler jeg dig $10.000 i kolde kontanter af egen lomme. Jeg garanterer, at du vil tjene 100.000 vis af dollars inden for de næste 30 dage. Ellers giver jeg dig $10.000 kontant. For blot at lande på denne hemmelige side, som kun er for inviteret, har du lige tjent $10.000. Garanteret. De folk, du så i begyndelsen af videoen, accepterede alle mit tilbud for nogle måneder siden. Jeg behøvede ikke at udbetale $10.000 til en eneste af dem. De lavede alle flere 100.000 i deres første måned. Og de fortsætter med at lave penge sådan hver eneste måned. Det er Gud også for, at du ikke får $10.000 af mig, for du vil tjene meget mere end det. 100.000 vis af dollars inden for de næste 30 dage. Om en måned fra nu af, er du måske en af de folk på denne side, som kun er for medlemmer, som viser dine 6 eller 7 cifrede bankkonto. Kan du forestille dig at lave 100.000 vis på denne tid om en måned? Det er ikke kun muligt, det er næsten sikkert. Jeg gjorde det sidste år med flere folk. Og tager du imod min udfordring her i dag, så vil jeg også gøre det med dig. Og det kunne ikke være nemmere. Du skal bare klikke med musen nogle få gange, og så læn dig tilbage, og profitten begynder at rulle ind på din konto. Når du tjener penge så hurtigt, så kan du officielt kalde dig millionær allerede om nogle få uger. Jo, at tjene penge på den måde er fantastisk, men her kommer det bedste. Det vil ikke koste dig en rød øre. Det er sandt. Ikke én. Gratis. 100%. Fuldstændigt gratis. Ingen fælder, ingen betingelser tilknyttet, ingen kontrakt, der skal underskrives, ingen månedlige betalinger, ikke en rød reje. Når du accepterer min udfordring her og nu, og jeg vil endda gøre alt for, at pengene kommer til dig, jeg er brandalvorlig. Ingen vil spørge til dine hårdt tjente penge. Din adgang til min udfordring er 100% gratis lige nu, og vil altid være fuldstændig totalt gratis. Se dig omkring på siden. Der er ingen køb nu, eller gå ind til indkøbskurven knap nogen steder på siden, eftersom vi ikke vil have nogen penge fra dig. Du har mit ord på det. Alt er 100% gratis, når du tager imod udfordringen lige nu og her. Vi er her ikke for at sælge ting. Og vi er ikke klæbrige internet-marketing-guruer, som forsøger at få dit kreditkortnummer, så vi kan lade nogle hurtige penge og snyde dig. Gem din pengepunkt væk og hør godt efter de næste par minutter. For jeg skal nu forklare præcist, hvordan du kan få gratis adgang til denne udfordring og lave 100.000 vis af dollars på denne tid næste måned. Hejsa, Lars lovede ikke bare at give mig $10.000, hvis ikke jeg tjente hundredvis af $1.000 inden for de første 30 dage. Han sagde, du skal ikke være bekymret, jeg skal nok vise dig, hvordan man gør det hele. Tja, prøv at se, hvad der er sket. Seriøst, $482.118 på den første måned. Jeg har slet ingen jordkontakt. Tak, Lars, og du kan beholde de $10.000. Jeg hedder Lars Jensen, og ja, jeg bliver også millionær ved at prøve præcis som beskrevet i den video, du skal til at se. Lad mig vise dig noget. Lad mig logge ind på en af mine konti. Jeg har et par stykker, men lad mig vise dig denne. Jep, en balance på denne konto på 12.243.550. Jeg viser dig ikke dette for at prale, eller for at få dig til at føle som en taber på grund af din nuværende situation. Sandsynligheden er, at du ikke har millioner i banken lige nu, og jeg tør vædde med, at du gerne vil have det. Du ville elske at vide, hvordan det føles, at vide, at du aldrig behøver at arbejde en dag mere i dit liv. At du vil have mere end nok penge til at købe alt, du ønsker dig, når som helst du ønsker at købe det. Jeg er sikker på, du gerne langt om længe vil have det drømmehus, du har snakket om i årevis. At du langt om længe kan tage de lange, eksotiske, dyre ferier rundt om i verden. Maldiverne, Jomfruøerne, Malaysia, Paris.
Du kunne besøge dem alle. Jeg er her for at fortælle dig, jeg får vendt din økonomi for dig. Jeg ønsker, at du skal leve som millionær. Jeg ønsker, at du får alting i livet, som du kan ønske dig. Og i de næste få minutter skal jeg vise dig, hvordan man sætter 100.000 ind på din bankkonto de næste 30 dage. Og derefter, hvordan du fortsætter med sådan penge hver måned fra nu af. Garanteret. Jeg ved, jeg kan gøre dig til millionær, for jeg har allerede gjort det for andre mennesker, præcis som dig. Faktisk har jeg en 100% succesrate med alle folk, jeg har arbejdet med. Du vil snart have rigeligt af det. Hver eneste en af de folk, som har taget imod min udfordring, har nu penge, der kommer ind på denne måde til deres konti regelmæssigt. Det er penge, som du kan bruge eller spare op, eller give væk, som du lyster. Der er masser af dem. Så du kan gøre, hvad du vil. Jeg skal vise dig, hvordan man får pengene til at rulle ind i løbet af minutter. Hvordan du fortsætter med at se det komme resten af dit liv. Og noget af det bedste er, efter nogle få klik med musen, så begynder det at akkumulere op på din konto automatisk. Du behøver ikke at gøre noget som helst andet end at læne dig tilbage og se på, mens 100.000 af dollars ruller ind på din konto hver eneste måned fra nu af. Pengene stopper aldrig. Igen og igen, uge efter uge. 100.000 af dollars kunne blive en del af dit liv allerede fra om få minutter fra nu af. Se, du så en af mine bankkonti. Jeg er multimillionær. Mange af de mennesker, jeg arbejder med, er blevet multimillionærer, og resten er også på vej. Med 100.000 af dollars rullende ind på mine bankkonti hver uge. Jeg behøver ikke flere penge, og derfor vil jeg gøre det for dig. Jeg ønsker, at du får så mange penge, som bliver ved med at rulle ind, at du slet ikke kan nå at bruge dem, eller endda give dem væk hurtigt nok. Jeg tjener mange penge. Du kommer snart til at tjene en masse penge. Det er det mindste, jeg kan gøre. Det er jo ikke fordi, jeg skal arbejde hårdt for pengene, jeg tjener. Jeg investerer ikke 15 eller 20 timer om dagen. Jeg har ikke gået på et smart gymnasium. Jeg er ikke noget computergeni. Og jeg ved stadig næsten intet om, hvordan finansielle markeder fungerer. Men det har ikke stoppet mig i at lave millioner af dollars på markederne og vise folk som dig, hvordan det gøres. Ja, du skal komme til at lave 100.000 den næste måned eller lignende. Og millioner af dollars, før du aner det. Det er enkelt, det er nemt, og det er hurtigt. Og jeg vil være der hele vejen. Først var jeg næsten flov over pengene, jeg tjente. Jeg mener, jeg havde venner og familie, som mistede deres arbejde, mistede deres hjem. De var forfulgt af kreditorer, og nogle gange undrede de sig over, hvor det næste måltid skulle komme fra. Da var det, jeg besluttede ikke kun at hjælpe andre med mine penge, men at hjælpe dem i gang med at tjene deres egne penge. 100.000 af dollars måned efter måned, og komme i en position, hvor de aldrig nogensinde behøver at bekymre sig om penge igen. Du er blevet inviteret til denne private kun på invitationsside, og du har nu muligheden for at lave ubegrænset med penge. Som du har set, jeg har allerede gjort det for andre, og i dag vil jeg gøre det for dig. Jeg ønsker, at du skal tage imod udfordringen og tjene 100.000 af dollars næste måned, eller få 10.000 dollars kontanter fra mig personligt. Men som jeg sagde tidligere, jeg har aldrig udbetalt de 10.000 dollars. Hver eneste person, jeg har arbejdet med i denne udfordring, er gået videre og har lavet 100.000 af dollars, og det vil du også. Mit system virker hver gang. Det har aldrig fejlet i at gøre brugeren til millionær hver gang. Se hvor hurtigt 250 dollars kan blive til tusindvis af dollars med mit system. Her er en spritny handelskonto med en startbalance på 250 dollars. Ved afslutningen på den første dag er de vokset til 7.812 dollars. Sidst på anden dagen er de nået op på 19.400 dollars. Så 34.900 dollars den næste dag og 41.500 dollars ved afslutningen på den 5. handelsdag. 250 dollar voksede til 41.500 dollars på kun 5 dage, og mit system lavede alt arbejdet. Det hele. Uanset hvor du kommer fra, uanset om du starter ud med meget få penge, uanset om du har et fuldtidsjob, uanset din uddannelse eller computerfærdigheder, uanset om du intet ved om finansielle markeder, handel eller tjene penge online, mit system fungerer
for alle hver gang. Og det vil virke også for dig. Du kommer til at tjene hundredtusindvis af dollars på denne tid næste måned. Garanteret. Hvordan deltager du? Hvordan får du fingrene i dette system? Hvordan får du hundredtusindvis af dollars til at flyde næste måned? Reglerne er enkle. Sådan vil det blive for dig. Lige nu kan jeg acceptere 20 personer. Ja, kun 20 personer på én gang. Jeg er ked af det, men jeg kan ikke tage imod flere end det. Jeg vil være sikker på, at jeg har tilstrækkelig tid til at give alle den opmærksomhed, de behøver, for at få pengene til at komme på deres konti med det samme. Måske endda senere i dag. Det er det, 20 personer. Og eftersom jeg kun vil arbejde med 20 personer og forvandle dem til millionærer, så vil de 20 hurtigste folk, der bliver registreret på denne side lige nu, blive de 20 heldige mennesker, som kommer til at lave hundredtusindvis af dollars på denne tid næste måned. Bliv en af de første 20 til at udfylde registreringen og acceptere min udfordring, og jeg giver dig min livsændrende money-making system på blot nogle få minutter. Fuldstændig, totalt, absolut 100% gratis. Det eneste jeg vil bede dig om er, optag en lille kort vidensbyrd for mig efter de første 30 dage. Det er alt. Hvis du laver en video til mig ved afslutningen af denne udfordring, som viser hvor mange penge du har lavet, og jeg har din tilladelse til at poste den på denne webside i fremtiden, så er det alt. Så er du godkendt. Og du vil se profitten komme på din konto i løbet af nogle få timer. Jeg har intet at sælge, intet at skjule, så hvis du accepterer denne udfordring her og nu, og hvis du er en af de første 20 personer, som udfylder denne information på denne side, og er villig til at optage en videovidensbyrd i slutningen af en måneds periode, så er du på vej. Pengene vil begynde at komme på din konto, og du vil starte dit nye liv. Tjene hundredtusindvis af dollars hver eneste måned. Lars fortalte mig, at det ville være nemt, og han lovede mig $10,000, hvis det ikke lykkes. Og jeg tænkte, hvorfor ikke? Det er 10.000 flere dollars, end jeg har på min konto lige nu. Jeg havde intet at tabe. Han viste mig nogle få ting, og jeg lavede en konto. Fulgte nogle små anvisninger og trykkede nogle få gange på musen, og så skete det. Og jeg tænkte, er det en joke? Du kan tjekke for dig selv. Min konto har $622,001. Ubegribeligt, ikke? Jeg kan stadig ikke fatte det. De penge, du laver med dette system er dine. Inden for blot få minutter fra nu af, vil dit nye liv som millionær blive en realitet. Og i det usandsynlige tilfælde, at du bruger dette system, og ikke laver hundredtusindvis af dollars inden for de næste 30 dage, så betaler jeg dig $10,000 i kontanter af min egen lomme, blot for at have taget din tid. Så selvom du ikke bliver en millionær inden for måneder, har du allerede tjent $10,000 i kontanter bare ved at se denne video i dag. Altså, hvis du udfylder din information her på siden, og vi stadig har en af de 20 stillinger ledige til dig. Lige nu vil det være et perfekt tidspunkt at skrive dine informationer og fortsætte til næste side. Med kun 20 pladser tilgængelige, så vil døren snart lukke hurtigt. Fortsæt og indtaste informationerne med det samme, og kom i gang med at se sådan penge rulle ind på din konto og ind i dit liv. Det eneste du skal gøre, når du har indtastet dine informationer, er at aktivere systemet. Derefter vil alt blive gjort for dig. Du behøver ikke at vide noget om handel. Du skal ikke bruge tid på at læse og researche. Du bliver ikke holdt søvnløs om natten, bekymret for hvad der sker, eller om systemet vil lave penge til dig. Det vil lave penge til dig. Masser af penge. 100% på autopilot. Så længe registreringsformen stadig vises på denne side, har du en chance. Udfyld din information med det samme, og lad os få gang i dig. Med hundredtusindvis af dollars på denne tid næste måned. Prøv at se nogle af de fortjenester, jeg laver dagligt. Nogle gange flere gange dagligt. 10.000, 8.000, 12.000, og der er 9.000, 10.000 en anden, 9.000. Her er en af de sjældne tab, og så går den vindende profitable handel op igen. 10.000 vis i fortjeneste dag efter dag, alt sammen gjort i systemet på autopilot. Jeg forstår, hvis du tænker noget i retning af, det lyder for godt til at være sandt. Hvad er hagen? Ærligt talt, der er absolut ingen hage. Jeg sælger intet. Der er ingen kontrakt, der skal underskrives. Ingen betaling skal lægges. Jeg vil ikke have dit kontonummer på dit kreditkort.
Jeg giver dig denne mulighed, fordi jeg har været meget heldig og bare gerne vil give tilbage, det er alt. Skriv din information med det samme på denne side. Hvis der stadig er plads ledig, så er den din, du er inde. Du vil være en af de 20, der får gratis adgang til systemet, og du vil være på vej til at tage imod hundredtusindvis af dollars på denne tid næste måned. Helt på autopilot. Lad mig gøre noget helt klart. Hvis du tilhører den slags folk, der konstant køber disse bliv rig i en fart online systemer, de der guru-vitser med deres falske påstande og nytteløse systemer, så bliver du nok chokeret, når du får fat i det her system og opdager, hvor let og hurtigt det kan være at lave store summer af penge. De skrupelløse mennesker tog dine surt tjente penge. Jeg vil ikke have dine penge. Jeg er her for at sikre, at du starter med at lave flere penge, end du nogensinde har drømt om. 100.000 af dollars hver eneste måned. Jeg har gjort det for alle, jeg har arbejdet med før, og lige så snart du indtaster din information på denne side, vil du være på vej til at blive millionær inden for blot måneder. Med penge, som begynder at komme i din retning, blot nogle få timer fra nu af. Jeg garanterer det. At lave penge på denne måde er super nemt. Alle kan gøre det. 100% har gjort det af dem, jeg har arbejdet med. Du kan også. Og nej, det har intet at gøre med forex, aktier, valutapapirer, internetmarketing, ejendomshandel, optioner eller anden form for traditionel handel, som du nogensinde har hørt om før. Du har måske prøvet noget af det før og fejlet, og det overrasker mig ikke. Ingen af de sædvanlige systemer, der markedsføres over hele internettet, kan bringe dig penge som dette. Dette system er anderledes, helt anderledes. Glem alt, du måtte have hørt eller lært tidligere. Dette system er fuldstændigt anderledes, og du kommer til at tjene mange penge, legalt, etisk og meget hurtigt. Jeg kan ikke gå i detaljer i denne video, og ærligt talt, med kun 20 pladser ledige, når jeg har forklaret det hele for dig, så vil alle 20 pladser være borte. Lige så snart du udfylder dine informationer her på siden, og jeg foreslår, at du gør det med det samme, vil vi møde dig på Insider-siden for at opdatere dig om alt for at få dig i gang. Kom i gang med at lave 100.000 af dollars på denne tid næste måned. Udfyld din information. Lav en video ved slutningen af de 30 dage, hvor du fortæller, hvordan du gjorde, hvordan du lavede 100.000 af dollars. Og hvis du stik mod forventninger ikke skulle lave den slags penge, giver jeg dig 10.000 dollars kontant ud af min egen lomme. 20 personer er nu på vej til ufattelige summer af penge. Kun 20 lykkelige mennesker. Bliver du en af dem? Udfyld din information på denne side med det samme, hvis der stadig er en åbning. Du er på vej. De 20 ledige pladser forsvinder hurtigt. Udfyld din information på denne side med det samme. Hvis der stadig er en åbning, så er du inde. Du er på vej til at tjene den slags penge, der giver frihed til næsten alt. Sig dit arbejde op og aldrig bekymre sig om penge igen. Du vil gøre det. Hold sommerferie med familien i Italien og nyd det bedste mad og smag på de bedste vine i verden. Du vil gøre det. Gå på indkøb for en ny Mercedes, Lamborghini eller Tesla, Ferrari eller Audi, eller en af dem alle til familien. Du vil gøre det. Køb hjemmet med havudsigt i Spanien, den bjerghytte i Schweiz, det sommerhus i Italien. Du bliver snart i stand til at få alt. Hvad bliver du i stand til at købe? Alt, hvad du ønsker dig. Udfyld din information på denne side med det samme. Husk, det her er 100% gratis. Der er ingen omkostninger og ingen hage. 100.000 af dollars på denne tid næste måned, eller jeg giver dig 10.000 dollars i kontanter. Udfyld din information med det samme. Hvis der stadig er en åbning, du vil være få minutter fra at få dette system gratis. Nogle få timer fra at se det første til din profit. Kom på din konto. Der er intet at købe, du har intet at tabe. Udfyld din information med det samme, og lad os få dig i gang med at lave 100.000 af dollars på denne tid næste måned. Gør det med det samme, hvis der stadig er en åbning. Du er på vej. Udfyld din information på denne side med det samme.